Hej og velkommen til din Havefest telt- og festudlejning. I dag vil jeg demonstrere, hvordan den her gasvarmer den virker. De kan nemlig godt drille en gang imellem. Start med at få selve gasregulatoren på gassen her. Løft lidt op i den sorte håndtag hernede i bunden. Tryk ud over og klik ned. Så den lige siger et lille klik. Og drej på tilførselen til gas her, ventilen. Derefter trykker du ned på selve gassen her. Lad den lige stå og holde ned i en små 10 sekunder, så der kan strømme gas igennem slangen. Tryk derefter op på den røde knap, som er til selve gnisten hernede. Og så er der flammen, og du kan nu dreje hen på, om du skal have styrke 1, 2 eller 3 i forhold til, hvor meget varme man ønsker. Nogle gange så kan den drille, og man skal klikke måske 10 gange på den her, før den lige er igennem. Men som regel er det, fordi man lige skal holde gassen nede lidt flere sekunder, inden man trykker.